Hej, jeg hedder Selina, og jeg arbejder som kundeservice-medarbejder her hos EVSkin. I dag skal jeg vise dig, hvordan du bruger vores EVSkin G3 IPL hårfjerner. Når du køber en EVSkin G3, så kommer den i denne fine æske, og indholdet ser sådan her ud. Det du får med i æsken er maskinen, oplader, beskyttelsesbriller og brugsanvisning. Før du starter behandling, så er det vigtigt, at du er nybarberet på de områder, hvor du ønsker at behandle. Det kan fx være en idé at udføre behandling, efter du har været i bad. For at starte maskinen, så kobler du ledningen ind i maskinen sådan her. For at tænde maskinen, så holder du denne knap inde på siden, indtil den laver denne lyd. Lad maskinen varme op i nogle få sekunder, og så er den klar til brug. På forsiden er der nogle tal, og de vil indikere, hvor mange lysimpulser der er tilbage. For at ændre styrke, så klikker du på den samme knap, som da du tændte maskinen. G3 kommer også med en kølefunktion, som du kan tænde og slukke ved at klikke på knappen med en snekrystal. Når kølefunktionen er slået til, så vil du se en snekrystal på ledskærmen. Og på samme skærm kan du også se, hvilken styrke maskinen er på. Det første du gør, er at tage beskyttelsesbrillerne på. Derefter så tager du maskinen på de områder, hvor du ønsker at behandle, og så klikker du på den store knap på forsiden. Bemærk, at IPL-maskinen ikke vil udsende lys, medmindre du holder den helt ind til huden. Maskinen kan bruges på hele kroppen, inklusiv intimområder. Og husk ikke at holde maskinen for tæt på øjnene, i anus eller i indre kønslæber. Det fine er, at IPL både kan bruges af kvinder og af mænd. Vi anbefaler, at du læser brugsanvisningen før brug, så du lærer din EVSkin-maskine at kende. Er der noget andet, du gerne vil spørge om, så er det bare at tage kontakt. Du kan enten kontakte os på chat, e-mail eller telefon. Vi har åbent alle hverdage fra 9 til 16.